Hej YouTube, i dag vil jeg vise jer, hvordan man får modloader og mini items. Til mini items, det er sådan, hvor der er noget her til højre, der er der alle tingene i spil, dem kan du tage, og så kan du lave alt muligt. Og modloader, den skal du bare have for at have mods. Vi starter med modloader. Mods, loader, og Minecraft. Så bladrer vi ned. Og download direct 1.7.2. Den tager vi. Og mens den så åbner, så kan vi så så perfekt. Så er det okay. Kom til Minecraft, bin og Minecraft. Du skal bruge WinRAR for at have mods, ellers kommer du ikke så langt. Så åbner du den med WinRAR. Okay, så tager du alle dem her, undtagen punktum. Ellers skal du ikke på Minecraft med. Dem lægger du så ind. Okay, så kan du godt lukke den her. Så tager du meta ind, den skal væk, den skal deletes. Så er du bare delete. Så deleter den. Okay. Så går man på Google igen. Så skriver vi det. Mini items. Sådan. Så øverste. Okay. Download for 1.7.2. Så åben. Og så tager vi den anden. Der. Og så putter du bare det samme som før. Så den der. Derovre. Så er det færdigt. Så kan du tjekke. Det virker. Jeg har sådan noget anderledes Minecraft her, så det kan godt være i PC. Det ligner jeres, men det ser mit ud. Okay. Så bare i verden. Og så skriver du E. Ups. Og her skal du tage alt. Ja. Og hvis I har nogle problemer med det, så må I gerne skrive til mig. Så skal jeg nok hjælpe jer. Eller i hvert fald gøre mit bedste for at hjælpe jer. Men subscribe og leave a comment, og så håber det hjælper. Hej.